Banedanmark etablerer et nyt dobbeltspor på strækningen mellem Vamdrup og Vojens i Sønderjylland. Det er en vigtig brik i skabelsen af fremtidens jernbane med en fordobling af passager- og godstransporten i 2020. Nu står vi her på Vamdrup station, og det er den nordlige station i det projekt, som vi skal til at have i gang her i foråret 2014. Og det vil sige, at vi skal etablere et dobbeltspor, der tilslutter i sydenden af stationen her, og så fortsætter ned til Vojens station. I 2014 og 15 udbygger Banedanmark den 20 km lange strækning mellem Vamdrup og Vojens med et ekstra spor og køreledningsanlæg. Samtidig opgraderes banen til 160 km i timen på hele strækningen. Strækningen her, det er jo en flaskehals i vores infrastruktur i dag, specielt inden for godstrafikken. Og når vi har det her dobbeltspor i brug, så vil vi have øget kapaciteten med cirka et godstog i timen hver vej på den samlede strækning imellem Fredericia og Padborg. Udover at anlægge det ekstra spor, ombygger Banedanmark også sikringsanlæggene ved Vojens og Vamdrup stationer, og en enkelt bro skal udskiftes til en bro med plads til to spor. Og det er faktisk sådan, at alle broer på strækningen, altså de sporbærende broer, de er forberedt for to spor, undtagen den, vi lige står ved her. Stedet her, det hedder Kæstrupvej, og i banesprog, så kalder vi jo sådan noget her en underføring af Kæstrupvej. Videre kan man se herhenne, at der er en beskiltning på broen, der er kun 3,4 meter i frihøjde. Den nye bro, den bliver forberedt til en frihøjde på 4 meter, sådan at vi kan fjerne beskiltningen. Og det er i samarbejde med Haderslev Kommune, vi har lavet den aftale, at vi forbereder den til det. Flere steder skal banedæmninger udvides, og jorden stabiliseres i blødbundsområder. Og det har Banedanmarks ingeniører og teknikere løst ved, blandt andet at sænke sporene i op til 2 meter. En del af Banedanmarks vision er at tage hånd om miljøet. Derfor etableres der såkaldt erstatningsnatur i form af en faunapassage og ikke mindre end 24 nye vandhuller til dyrelivet i området. Det er jo helt klart, at anlægsarbejderne det medfører nogle transporter af materialer ud og ind. Og der vil der selvfølgelig være nogle gener for de mennesker, som bor langs på banen og bliver berørt af projektet i dag. Endvidere er der en lang række af lodsejerne på strækningen, der har været berørt af vores ekspropriationer. Altså vi har været ude og skulle erhverve areal til de her mindre udvidelser. Mens Banedanmark arbejder på det nye dobbeltspor, er det nødvendigt at spærre for togtrafikken i enkelte perioder. Som erstatning indsætter DSB togbusser. Det nye dobbeltspor skaber en bedre og mere robust køreplan, flere togafgange og kortere rejsetid.